GOG TV præsenteres i samarbejde med Faaborg Pharma. Jeg tænker, vi ved jo alle sammen godt, at det er en kamp, hvor at det at gå videre, det ser utroligt svært ud. Og derfor handler det rigtig meget om for os at komme ned og prøve at finde balance mellem og få en rigtig god oplevelse af at være på en af de ypperste arenaer overhovedet. Kombineret med at finde nogle elementer i vores spil, som kommer til at være på et tilpas godt niveau til også at kunne matche Barcelona. Og så er det klart, så er vi nødt til at kigge lidt på hen ad kampen, hvordan der blevet kampen forløber i forhold til også at få set lidt flere folk i spil, hvis ikke det går vores vej i forhold til resultatet. Så alt i alt, så skal vi sådan forsøge at ramme en balance mellem at præstere på et så højt niveau som muligt, både individuelt og kollektivt, men selvfølgelig også suge oplevelsen til os og suge den erfaring til os, som det også vil være at spille en kvartfinale Champions League på den svenske udebane overhovedet. Så vi ser egentlig relativt meget frem til kampen, selvom at chancen for at gå videre selvfølgelig er tæt på ikke eksisterende, men vi glæder os uanset hvad.